Her kommer 3 ting, jeg har lært efter at have omsat for 3,5 millioner kroner som 21-årig iværksætter. Den første ting, jeg har lært, det er, at kunden altid kun vil tænke på, what's in it for me. Der er derfor ikke nogen grund til at bruge en masse tid og energi på at sælge produktet eller servicens funktioner, men i stedet for, så er det meget bedre udelukkende at fokusere på, hvad er det kunden får ud af det, og hvilke problemer er det, de undgår ved at købe produktet. Nummer 2 ting, jeg har lært, det er at identificere, hvilke typer opgaver og hvilke kunder, der giver mest omsætning, færrest problemer og størst tilfredshed, og så fokusere på at skaffe flest mulige af den her type opgaver, og så kun tage de andre opgaver ind, hvis ikke der er nok af de gode. Nummer 3 ting, jeg har lært, det er, at man hjælper sig selv rigtig meget ved at tænke, at markedet altid er stort nok, og at der altid vil være kunder nok til en. Man kan godt komme til at spænde ben for sig selv, hvis der for eksempel kommer nogle nye konkurrenter, eller der sker et eller andet på markedet, som gør det mindre, kendt som noget, der hedder et scarcity mindset. Men når man er i stand til nærmest at bilde sig selv ind, at der altid vil være kunder nok, fordi man bare er den fucking bedste i branchen, den selvtillid, den kan kunderne bare mærke, og den giver bare flere salg. Min virksomhed er for eksempel ret sæsonpræget, hvilket normalt betyder færre kunder i efteråret og om vinteren, men fordi jeg vælger bare at køre hårdere på og nærmest se det som om, at det er højsæson nu, så har jeg rent faktisk været i stand til at hæve min omsætning i den her periode, selvom normalen er, at det vil gå ned. Følg mig for flere forretningstips.